Udstødningssystemet uden katalysator er det mest grundlæggende system. Det salg i EU er begrænset til benzinkøretøjer fra før 1993 og dieselkøretøjer fra før 1997. Dets design er meget enkel og omfatter generelt 2 eller 3 lyddæmpere. Hvis systemerne er korrekt designet, har de en række større fordele. For det første, de reducerer udstødningsgassernes støjniveau. For det andet, de bevarer det rette modtryk i udstødningssystemet og sikrer, at de andre motorkomponenter ikke ødelægges. De garanterer maksimal ydelse med minimal forbrug. For det tredje, det udleder udstødningsgasserne væk fra bilen.